ind i feltet, og så tog jeg et træk til højre, og så blev jeg faktisk ramt på højre ben. Men så mit venstre ben, der hang bare fast i græsset. Og så sagde det knæk. Ja. Så er det stødt. Ja, sådan det. Der er jo ikke, ja, altså, det er jo bare ren uheld. Ja. Ellers er noget med alderen. Kom nu, Magnus! Mikkel Andersen! Du er højre fløj! Det er altså herude, det foregår! Mikkel, kig på mig! Du er helt herude! Du skal ikke holde den her banen! Spille rundt! Tro på det! Kom der, hjælp Mikkel! Nu Flot, August. Rigtig godt spil. Kom, igen. Nu skal vi vinde. Kom her, August. August! Ah. Mikkel! Nu er du over til højre! Hvordan, Willy? Det er rigtig set. Retur! Mikkel, retur! Godt, Sebastian. Perfekt. Lette! Bak på! Sådan, væk! Kom nu, rolig! Så er afsted, Mikkel. Kom afsted, Frederik. Kom, Frederik. Ja, kom her. Bedre, Frederik. Vi skal snakke! Kom nu, han må ikke få lov at skyde jo! Kom nu, Daniel! God bold, August. Så går det galt. Ja, det er ikke godt. Flot, Sebastian. Ja, Mikkel, hvorfor er du her ikke? Godt, Sebastian. Daddy, hvem skal spille? Jamen, så var der nogen for overtræk, tror jeg. Hvad kan du få? Jeg lige ved, hvor din... Prøv at stille jeres drikkedumme heroppe. Men fører. Det var Dalum. Ja, i Frankrig. Men hvor meget? Bare en enkelt. Hvorfor ikke bare lade den gå ud? Ja. Undskyld. Jamen altså, det er jo Brian, der står og råber, bare spille fremad. Altså, det kan ikke se en dyberliggende ind i. En bold, der ikke kan nås. Men mangler et overblik. Skal vi lige se, at de skal bare på lige vi skal bare Kom Mikkel, kom nu Mikkel! Super Frederik, kom Mikkel! Og vinde Mikkel, vinde det. Prøv at se, Lukas bagpå også. Sådan der. Ja, det er okay, det er mig, der siger det. Ja, men det er helt rigtigt. Det er mig, der siger det. Og det er ved at lave det samme. Som du dog kan sige udtryk dig efter. Det er som du dog kan udtrykke dig. Der skulle have været en værd.
Og så sæt tempo. Sæt tempo. Ja, og hvad fint er lige nu? Nej, ikke nu. Jeg har prøvet at skyde op på midten. Ja, det har jeg prøvet. Så har vi meldt på bordet. Nu har jeg kigget bare. 2 minutter. Kom så, Frankrig! Frans! Lise! Jo. Og det hjemme, Lukas. Godt, Mikkel. Godt, Mikkel. Kom. Kalp. Ja. Kom så! Frank er det. Han er sur, den træner. Få den igen. Ah, det er okay, Milan. Jeg har fundet 2 stillinger. Ja, ham der. Og ham der. Det er lige snart slut. Bare det sidste. Godt kast, Milan. Godt. Det er dig, Mikkel. Helt ind, Mikkel af. Helt ind, Mikkel. Nu får du den derinde. Kom med ned for dig. Jeg ved ikke, om det er super. Jeg kan ikke huske, om det er super. Men det er lige meget, hvem det er. Jeg tror, vi er super. Dem skal vi ikke spille i morgen. Jeg skal i hvert fald Ej, den tæller ikke. Ja, okay. Vi skal spille mod Tyskland. Flot spillet, drenge. Nej. Kom igen, bliv ved! Nej, Frederik! Vi lader det for sig. Han nummer 10. Dommer, han står bare der. Hvad sker der? Han er ude der. Og mærke, han er ude her.